Ski spiller igen i morgen aften torsdag. Vi starter kl. 14. Du er lige tøj, er du med? Kunne du skille med et andet sted? Ja. Lige det, der går væk, det var det. Jeg kan lige godt smide sig efter det sidste bold derovre, så lige få en ungar over. Skal vi have en svinske? Der kan lige blive vokset. Ja!